til DR's langbølgesender på 243 kHz. Du lytter til DR's langbølgesender på 243 kHz. Om lidt sender vi vejrmelding fra DMI. Du kan altid høre den seneste vejrmelding, hvis du ringer til DMI på telefon 1853. Klokken 18 sender vi radioavis, og klokken 18.03 meddelelser fra Forsvarets Operationscenter. 17, 44 og 50. 17, 45 og 0. Goddag. Her er vejrmeldingen fra Danmarks Meteorologiske Institut. Fredag den 2. januar 2015, udsendt kl. 16.28. UTC. Der er kuling varsel for alle danske varslingsdistrikter.